Moin, så er det lige nu fiskenæsten igen. Denne gang der er vi taget til Pindsmølle. Fordi jeg har en lille jern, der skal til noget pigecamp i botennis inde i Aarhus. Og så tænkte jeg, ved du hvad, jeg giver smyk køre hjem for det. Så kan jeg lige så godt besøge en sø heroppe og få lavet lidt video. Og derfor så blev der altså lige Pindsmølle, jeg tager vej ind forbi. Det er en af de søer, som jeg har glædet mig allermest til at komme og besøge. Så det glæder jeg mig utrolig meget til. At få set, om det er lige så lækkert, som det ser ud over billedet. Så nu skal vi ned og se, hvor vi skal starte. Umiddelbart så ser det jo rigtig lækkert ud, og flot vand og en lille å, vi skal jo her, tror jeg. Men det er jo et skønt natur. Altså det ligger jo ned i så et område, sådan et skovområde her. Det er jo virkelig lækkert her. Så det er godt nok spændt. Jeg har jo et par søg, som jeg glæder mig allermest til at komme ud og besøge. Mest fordi de bælte, der er blevet sammen med, og så i oldtiden har været så sindssygt lækre. Så det er oldtiden spændende. Spørgsmålet er, hvor vi skal stå henne og kaste ud i dag. Det er vinteren kommer lidt derovre. Det er jo nogle lækre søer over det hele her. Men jeg vil egentlig gerne stå lidt med vind i ryg. Bare en lille smule. Så det kunne da godt være, at vi skulle starte her ved den her lige at se. Tæt på kast. Jeg skal vi have 5 timer, så jeg burde jo i og for sig have 10 nok. Så jeg tror lige, vi starter her en gang. Og kaste lidt ud. Se om vi kan få fat i noget. Jeg har jo både mappak og ja, det hele med her. Så det er bare med at få kastet lidt ud. Jeg starter ud med sådan en grøn Big Mac, som jeg har god succes med andre steder. Så der tænker jeg egentlig bare lige at lægge den lidt ud. Så må vi jo se, om der er fisk her. Den Big Mac er jo her, det er uden nogen form for belastning. Så den er helt stille og rolig. Så vi lader den bare fulde lidt. Nu vil jeg bare så se, at vandet er godt nok klart ude her. Smukt. Så lad os bare prøve at rukke lidt over her. Se. Altså jeg kan i hvert fald spotte nogle fisk, og de giver ikke særlig dyft. Så det er nok ikke helt skævt at lige at starte ud med sådan en ubelastet Big Mac i den her grøn neon. Det tror jeg ikke er helt skævt. Så vi prøver at kaste det her og spotfisker en lille smule her. Se, der er
fisk herovre. Der er i hvert fald fisk her. Og de jobber tager i flue, så det kan godt være, at det er en slags havefladefiskeri, vi skal have gang i et år. Det ville da passe fint, så kunne man komme ind i skyklet. En pinsfisk. Så har hun noget Big Mac. Og den er selvfølgelig slugt den fuldstændig. En bandit. Så jeg må jo finde en ny Big Mac. Men sådan er det jo en gang imellem. Men jeg går ned ved den anden sø herovre. Og der er som om, at der er noget med. Der er noget med liv i dem herovre, end de andre. Så er jo specielt herovre i Skygsi, hvor jeg går ned. Jeg var simpelthen ved at brænde af. Så specielt herovre i Skygsi. Der har jeg vist det sig ved effektivt. Så. Nu vil jeg prøve lige at smide ned i vand. Og så. Så må jeg simpelthen ikke få jer med. Så det bliver spændende. Så. Langs med mig og finde en Big Mac med i neongrøn. Så I kommer med lige om lidt, så prøver jeg lige at tage et par kast med jer. Ja, jeg har lige prøvet at kaste den ud igen. Big Mac i sådan neon gulgrøn. Og det er jo så med en tungsten over for at få en lille smule ned. De går i en 40 cm dybde, og der passer mig, at jeg lige kan stå her bare ved syv her og gemme mig lidt. Så de ikke rigtig se mig. Så det er faktisk meget godt. Så, og jeg kaster den ud, og så lader den simpelthen fulde en lille smule. Og så bare spænde ind. Man kan jo se, hvordan de ligesom svømmer lidt over det hele her. Faktisk de svømmer faktisk sådan lidt rundt i stime her. Det er lidt sjovt at se. Lige pludselig så kommer der bare sådan en ordentlig revfuld fisk, og så er de væk igen. Så det er med lige at ramme det i stime, hvor de kommer svømmen. Men altså, jeg fisker lige lidt her, og så tænker jeg vel over tur og gå lidt rundt og se, om det ellers er noget, der kan byde sig her. Der er blevet taget lidt over i Frisksø derovre, som jeg kalder andet væk, om det er en frisk sø. Men den moderne er jo. Hvordan er jo aktiv vand? Jeg tænker, at jeg lige vil prøve at tage et par kast. Nu er jeg stået ned i 15-20 minutter. Så nu kan jeg jo godt gå via. Så det gør vi lige. Det prøver vi lige. Ja, så ligger der jo. Der er sådan en. Jeg lige har rettet kameraet en gang. Okay? Så det kan komme. Se, der er sådan, at sådan den lille å, der. Det er jo ikke en å, det er jo et gennemløb fra den ene sø til den anden. Og så så. Giver jeg jo af bro her, så kommer man så hen til sådan en slags lille halvø.
Men her er faktisk ikke rigtig mulighed for at spotte nogle fisk. Men det er jo et, det er jo et flot område, prøv lige se en gang, altså. Det er sgu flot heroppe. Jeg vil lige have kast herovre. Nej, jeg lige ved at her. Prøv at se, om det kan herovre. Jeg er jo så heldig, at jeg har fået den her fiskehæveslæf, så... Så den er jo lidt fanget med. Men lad os se, om ikke vi kan... tage et par kast her også. Den ser dyb ud her. Så det kan da godt være, at det er her, de store olie bliver så. Ja, han er det ikke. Altså, jeg har som sagt aldrig været her. Men nu prøver vi bare. Jeg tager sådan en lille tur rundt her. Så tager jeg et par kast til, og så prøver vi lige at gå til det der friske vand over derovre. Det er ikke så nemt at spotte fisk her, som det er ude i den anden derovre. Fordi der var de da godt nok... Der var de nemmere at spotte. Ja, altså, vi tager bare lige en tur rundt her, og så kigger vi. Men der skulle være nogle steder, der virker tiltalende og give et par kast. Vi fortsætter bare rundt her. Ja, der stiger noget friskvand her, for eksempel. Det kunne være et godt sted at fiske. Jeg prøver vi den lige. Det er jo altid godt her, hvor det er frisk vand. Jeg prøver vi bare. Så er vi bare lige et par kast her. Jamen altså fisker, de står i det her friskvand over. Det er ret tydeligt at se. Så jeg tror sgu ikke, man får dem til at bide, når de står i det der. Det er nok for lækkert for dem. Men jeg tror, vi kan jo have brug her jo min højre side. Og så kan vi lige have til den anden sø, sådan en lille sø. Vi skal jo have lidt armarpakke igen, der bare hætte. Vi prøver lige at gå igennem her. Der er så et lille hul i hæk her, man kan gå igennem. Bare se her. Ups. Der er sådan en lille sti her. Det kan vi lige igen, så vi kan komme ned til den anden sø her.
prøver vi lige her en gang. Det kan være, at vi lige kan få fiskkøl den her i vand her. Ikke den store aktivitet, det er der. Det er sgu lækkert, så. Det må man alligevel give den. Ja, det var ikke uden grund, at jeg havde glædet mig, så må jeg til at komme herop og prøve det her. Det er jo... Det er super fedt. Nogle flotte søer. Alle sammen faktisk. Det er ikke bare navnsøer, der er noget skrammel. De er sgu alle sammen i... I virkelig, virkelig lækker stand og... Klart vand og... God dybde og ikke for store, og jeg kunne sgu godt bo her i det hus, der ligger her foran. Og så fisk gør der jo, det kunne jeg sgu godt. Det er virkelig lækkert. Og jeg skal have jetkast med her. Og så... Så skal jeg simpelthen have noget vand, og have noget drik. Og så tror jeg at smide en popler på uge imens. Så når jeg lige har fået den her linde her, så slukker jeg lige en gang. Og så så giver vi sgu af for noget, ja. Ja, så er vi i gang med Big Mac igen. I hvid. Prøver vi. Og se om de vil have.
Ja, det er yderligt. Det er forsigtigt. I gaden, der er den gok. Der er rolig nu. Så. Det hører jo selvfølgelig jo. Og hvid Big Mac. Det må man jo sige, at det er det, de vil have. Men jeg vil sige, at der også har været optaget til det mange gange, hvor de har opset. Så det var dog at sige, at den blev over, vil jeg sige. Så prøver vi igen. Det er varmt. Det bliver giftigt. Ja, men sunder der en lille smule. Tror du ikke det? Jo, det gør det. Og så kan jeg jo lige gå ind og abonnere på min kanal. Når jeg nu alligevel sætter klistret, så prøv da lige at trykke abonner en gang, og kommentere og like eventuelt. Det sætter jeg pris over. Hvis du er her første gang på min kanal, så prøv eventuelt at se nogle af de andre film også. Specielt hvis du har nogle spørgsmål til noget eller andet, så prøv lige at... Så prøv lige at kigge nogle af de andre film også, fordi mange af de spørgsmål, som I stillede, de er faktisk besvaret i min film. Sådan noget omkring, hvor kan B-Mac købes? Jamen, de kan lige pæte til, så ved jeg, at de kan købes ved Bakkegården i deres nye grejbutik Putshoppen. De har både B-Mac og Big Macs og Cobra. De har de her kroge og Pro-Hawks. De har stort set det hele i den Bix. Så det er sgu bare at få bestilt. Deres webshop er ikke oppe at køre nu, så man skal lige tage forbi eller ringe til dem, hvis man skal have en ordre. Så det kan de i hvert fald købes af Honeyworms. Ja, de kan også købes ved Putshoppen ved Bakkegården. Så de har faktisk hele mit program, kan man sige, af udstyr. Så man kan få det hele det. Så husk at tage den store tegnebord med, når I skal afsted til Putshop. Jeg tror, det er nerverne. Den har fået så mange dask, så jeg tror, det er nerver, der ligger. Mm.
Den dumme fisk. Har du fanget noget? Nej. Nej. Det er også svært, når det er så varmt. Jeg har været her i 4 timer. 4 timer. Og det er første gang, jeg er her. Du har haft godt held med dig. Hvad siger du? Du har haft held med dig. Det tror jeg. Det tror jeg, man skal have nogle gange for at kan fange noget. Driller den? Ja. Jeg lige give dig en hånd her en gang. Ja. Så ja. Så har den snudt sig rundt om den der. Sådan. Så tror jeg, den er klar. Ej, sidder den stadigvæk fast. Nu ser jeg. Prøv at løsne den der lidt. Åh, det er fordi, du har den nede om dit håndtag her. Den er gået dernede under. Sådan der. Ja, så leger de bare derude, imens vi fisker og bøvler rundt. Det kan de ikke. Ej, hvad er det galt med den? Er den gået helt rundt om her? Ups. Var det svært at fange fisk? En lille smule. Sådan der, så skulle du gå. Ups. Yes. Yes, man. Er du meget ude at fiske? Nej, ikke så tit. Ikke så tit? Jeg går derude, for når jeg har fødselsdag. Er det rigtigt? Har du fødselsdag i dag? Ja. Ej, tillykke med det. Ja. Hvor gammel bliver du så? 9. Wow. Stærkt. Har I fået masser af kage? Ja. Uff, det er lækkert. Det er godt at have fødselsdag. Så gør den ikke mere. Ej, hvor træls. Ja, ej, der var en, der havde den i munden. Øh. Ja, der så var det oppe i toppen, der var alle
Der er mange fisk her. Nej. Ham der sætter fisken ud, han må hellere lige lære dem, at de skal bide. Har du meget fiskegrej? Ja. Det har jeg. Hvor mange år har du fisket? Jeg tror jeg startede da jeg var 8 med at fiske. Hvor mange år har du fisket nu? Ja, 37. Så det er næsten 30 år, jeg har fisket. Ja. Har du fanget mange fisk på en tidspunkt? Ja, altså nogle gange mest om foråret og efteråret, når det bliver lidt mere koldt. Ja. Så er det nemmere at fange fisk. Så kan man godt fange rigtig mange fisk. Men om sommeren, når det er sådan rigtig varmt, så fiskene de er sådan lidt dvaske. Sløve. Ja, sløve også, ja. Og så kan de godt være svære. Jamen, de har der er mange der forbi. Mhm. Så der er sådan nogle, der har været uheldige. Ja. Det er ikke alle, der kan være lige heldige. Nej. Så bliver det nok bare en, der er heldig på et andet tidspunkt. Ja. Er der bid? Ja. Ej. Stærkt, mand. Så er du bare op med stangen, sådan op i luften. Her det er godt. Hvad er du skal hjælpe med nettet? Jeg må meget gerne. Ups. Bare op med stangen. Sådan, mand. Stærkt. Skal vi lægge den herop? Ja. Åh, jo, det er en stor, flot en, der. Ja, det skal sådan en små. Så. Så giver du den bare nogle tæsk. Ja. Sådan. Den er helt færdig, mand. Kan du selv få krogen ud også? Nej, det må du rigtig med. Nej, den sidder jo lige her. Den sidder lige der. Skal lige tage en tank med. Det er jo lækkert. Kan vi få den ud her, tror du? Så godt, okay. Den har slugt den godt, da. Se. Sådan der. Tillykke med den. Tak. Stærkt. Hvem har fanget en fisk? Hvem har fanget den? Det er selvfølgelig knækken. Er det rigtigt? Ja da. Med lidt vejledning, men det virker. Tak for hjælp. Jo, værsgo. Han har fødselsdag. Ja, men jeg har lige snakket lidt med ham. Det er mega godt. Ja, fedt. Tak for det. Jamen, velbekomme. Det tror jeg sagtens, du kunne friste mig med. Eller chokolademuffin? Jamen sådan en chokolademuffin der, den der ser fristen ud. tusind tak. Men det er da også noget af en følelse, at jeg lige kan tage sådan en fisk med hjem. Ja. At det lige skulle være dagen. Det lige skulle være dagen. Ja. Det er godt planlagt. Super. Nå, jamen det var jo så det for i dag. Det er fra Pins. Det var da mega fedt. Super, super, super fedt anlæg, der ligger heroppe.
fantastisk flotte søer og rensehus og en masse små søer over det hele her. Og det er fandme lækkert. Så jeg vil begynde at pakke lidt sammen, og så vil jeg tage hjemme. Det bliver til sådan et par fine fisk. Begge to tager noget Big Mac. Så det er det udmærket. Det klarer jeg ikke af. Så nu vil jeg ind og hente den bedre ind i P-camp ind i Aarhus. Og så så giver jeg du allerede hjemme. Så tak fordi I så med, og husk lige at abonnere. Morgen. Og det var fiskenæssen.